Kapseldannelse er i virkeligheden en normal reaktion på, at der bliver lagt et fremmedlegeme ind i kroppen. Menneskekroppen kan ikke lide, at man putter noget ind i den, og dens reaktion det er at pakke implantatet ind med noget arvæv, og det er det, man kalder kapselvæv. Det vil altid ske, og normalt har det ikke nogen betydning. Normalt betyder det ikke, at man kan mærke det udefra, men i nogle situationer, så vil kroppen overreagere og komme til at lave ligesom for meget kapselvæv rundt omkring implantatet. Og sker det, så vil det kapselvæv også begynde at skrumpe, og så har man det, som man kalder kapselskrumpning, og som giver ubehag for patienten. Implantatet det bliver hårdt, det rykker typisk opad, det kan være smertefuldt, og det er man nødt til at gøre noget ved. I Amalieklinikken der har vi en garanti, der siger, at man de første 5 år efter operationen gratis bliver opereret, hvis man skulle være uheldig og løbe ind i den her slags problemer.